Så er vi herude ved Flyvergrillen. Ja. Det er jo sindssygt spændende at være herude. Der er rigtig mange mennesker. Ja. Der er mange fly i dagens anledning. Det er fredag, de skal alle sammen hjem. Ja, det er det. De har været i København hele ugen, og nu skal de hjem til weekend. Ja, og der er sikkert også nogen, der ankommer fra udlandet. Det er der også. Sådan nogle handelsfolk og IT-folk, og måske er der også nogen, der har været ude og sælge nogle pølser og nogle varer, sådan et eller andet. Ja. Og det er rigtigt, og de skal så herop til København, og flyene skal i hangar, og piloterne skal herover på Flyvergrillen. Ja, og have en pølse. Og have en pølsemix. Ja. Hej Sten. Hej. Hvad sker der? Jamen altså, vi er herude ved Flyvergrillen. Ved Flyvergrillen? Ja, altså Kastrup Lufthavn. Okay. Og hvis vi kigger herop, så har vi jo fantastiske skyer og solen og et eller andet. Og så tror jeg, herinde har vi... Ja, herinde. Hvad er det for en bold? Nå, det er sådan en radar-ting, tror jeg. Nå. Og så er der sådan en vådbane der, hvor folk kan øve sig i at køre på i glat føre. Nå, så når man skal være ude og flyve en flyver, så skal man først lige have været på sådan en glatbane, før man kan få lov. Ja, og hvis du ser, og så har de jo måttet bygge ud, fordi den der store nye flyver, så for fanden, nu er der noget, der letter der. Så. Hold der. Nøj, mander. Den flyver lige ud. Han skal lige trække i pinden. Sådan der. Så kommer han op. Så er den på vej. Så er den op. Så sætter vi... Det er et spørgsmål, hvor den var på vej hen. Så sætter vi kryds for den. Ja, Istanbul, tror jeg. Jeg tror, den fløj den vej der. Jeg hører ikke, hvad... Er det Istanbul? Den vej. Men så hvis man skal nordpå, så skal man så flyve den anden vej. Lidt. Ja, men så vender de op i luften. Nå. Det er misekatten. Det er en flyvemis. Flyvemis? Ja, det er en flyvemis. Skal vi tage en selfie med dig, katten? Ja. Kan du sætte dig hen ved siden af? Ja, så kigger jeg lige op her. Sådan. Op væk. Den står der lidt. Sten, kan du forklare mig, hvorfor det hedder Flyvergrillen? Nej, det kan jeg egentlig ikke. Altså, den ligger ved siden af flyvepladsen. Det kan være, det er derfor. Jeg tror i gamle dage, så når man var landet med et fly, så efter man havde fået passagererne af, så kørte de herover med flyet, så parkerede de og hoppede ud, og så smuttede de lige ind og fik sig en pølse. Når piloterne sådan? Eller en pilotmenu. Pilotmenu? To pølser og... Ja, og et brød. Og med sky til. Ja. Nej. Ja, hvad siger du så? Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er første gang, jeg er herude på Flyvergrillen. Ja. Det er meget overvældende for mig. Jeg kan næsten ikke sige noget. Jamen, det forstår jeg sådan set godt. Men jeg siger lidt alligevel, fordi nu har vi tændt på kameraet. Vi skal lige have det der lys deroppe. Det er jo ret flot. Kan vi vende os om? Jamen, det er meget fedt, at man... Det er lys derovre. Er det specielt godt herude med... Med hvad? Altså for fly. For fly, hvordan? Jamen, altså... Er luften specielt god herude, siden det er herude? Er de alle sammen lettere fra? Nå, du mener oprindeligt, at de byggede Kastrup Lufthavn? Ja. Det tror jeg. Det kan være, der er en speciel god luft. Opdrift i luften? Umiddelbart, den er ret god. Ja, bortset fra derhen ved grillen, der er en speciel... Ja, der er en anden luft. Altså, der er bad, altså, der er bad, altså, der er bad, altså, der er bad, Det er meget sjovt. Ja. Så. Hvorfor så? Men hvad synes du om den der store nye flyver? Jeg har ikke set det endnu, men den skulle være så stor, at der faktisk kan være op til mange biler parkeret derinde. Jamen, der er også noget med, altså der er bad, altså du kan få et værelse med både køkken og bad. Kan man det? Ja. Nå, så man kan bo derinde i... Ja, faktisk, du kan få din egen suite. Okay. Kunne da godt tænke mig at prøve. Og der er 2 etager. Er der kælder og sådan noget? Jeg ved ikke, om der er kælder og stuen, eller det er stuen og første sal. Okay.
Ja, det kan jeg ikke svare dig på. Nej? Men det kunne da være interessant, hvis den landede. Den der store maskine. Hvad får du øje på? Jeg skal bare lige se. Jeg synes, så jeg havde et eller andet her. Jeg skal bare lige... Så for sådan, ja. Jamen, jeg kunne godt tænke mig, nej, jeg ved ikke om jeg tænker mig, jeg kunne godt tænke mig at komme ind i den. Jeg er ikke sikker på, at jeg har lyst til at flyve den der store flyvemaskine. Nej.